Hej alle sammen, og velkommen til den her lille video, jeg laver på en lørdag. Jeg ved ikke, hvor lang den her video bliver, men jeg har en idé, som jeg måske har nævnt et par gange allerede, som er, at jeg skal lave en pack-opening på den her konto, fordi jeg har nogle FIFA-points fra sidste år. Den gang jeg lavede Legendernes Tid, som var en serie, hvor jeg brugte en hel masse FIFA-points, men jeg har mange tilbage. Dem har jeg taget med herover, så dem skal jeg bruge til at lave en pack-opening. Og udover det her, så tænkte jeg at vise de nye ting, der med i Ultimate Team i år. Det er det, der hedder Squad Building Challenges og Foot Champions. Det er to engelske titler, men jeg tror, jeg holder mig stemme som udgangspunkt indtil videre. Så det skal åbnes pakker, og så vil jeg lige vise jer, hvordan de, og forklare jer måske lige kort om, hvordan de to ting fungerer. Og jeg tror også lige, at jeg laver nogle af de der squad building challenges. Så stille og roligt, som vi kommer ind i Ultimate Team her, så kan I se, at jeg har 0 mønter. Jeg har 7.500 FIFA points og 4 pakker til at ligge i butikken. Jeg har desværre til at gøre det, i grund af, at jeg åbnede op for den her konto, at jeg lige startede ud på det helt fair nok. Men, og jeg havde åbnet mine starterpakker. Og havde ikke lige overvejet, at en af dem var en legende lånepakke. Ikke det betyder noget, det er jo ikke en rigtig legende, man får lov at bruge, men jeg fik faktisk 93 Beckenbauer i en pakke, så det er meget sjovt. Det er ikke en, jeg kommer til at bruge lige forløb, men nok heller ikke til nogen videoer umiddelbart. Han har måske kun i 3 kampe, så det er ikke fordi, det gør det store. Men det, der så er nyt i FIFA i år, det er for eksempel det her, der hedder Foot Champions, som er noget, hvor man der kommer, jeg tror det er 4 turneringer i løbet af ugen, i løbet af hverdagen, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Og hvis man vinder en af dem, så får man lov at deltage i en turnering, der foregår hen over weekenden, hvor du kan spille 40 kampe og derved optjene en hel masse priser, som du kan bruge. De forklarer det også her. De 40 kampe giver så coins, pakker, spillere, hvad ved jeg, alt sådan noget. Og så står her, at det er daglige knockout-turneringer, hvor man kan spille, og hvis man vinder nogle af dem, så får man lov at spille i weekend, hvor der er en weekend-liga, kalder de det, okay. Og i dag der er så en daglig knockout-turnering, som udløber her om 9 timer. Jeg har 4 forsøg til, at man kan vinde den. Det er en fredag, og ja, hvis man vinder den, så kan man få lov at spille med i weekenden. Men det starter først om 14 dage, så der er ikke nogen weekendliga den her uge alligevel. Det er sådan for folk, der gerne vil tage det lidt mere seriøst og prøve at vinde en masse kampe og sådan noget. Så fair nok, det, jeg tror helt sikkert, jeg kommer til at spille det. Men nok ikke til videoer, der 40 kampe til over en weekend er svært at optage og lave videoer ud af. Så er det det, der hedder, jeg kalder det squad building challenges, men det hedder på dansk byg en trup udfordringer. Jeg ved ikke, jeg har det svært med danske titler, jeg synes altid, det lyder lidt mærkeligt. Men det er sådan, det fungerer, det er, at du går ind her, så lad os bare gå ind først, så kan jeg vise jer konceptet i det. Så er der sådan her, de forklarer det også, men du går simpelthen ind, så min første udfordring her, det er første udveksling, og det hedder, at jeg kan bytte en spiller fra min klub, og så får jeg en præmie for det. Og så tænker man, okay, opbygge en trup på bunden af, så kommer du herind, og så siger de, du skal aflevere én spiller, og det er sådan, de ting, du skal, de krav, der er, står ved siden, så trykker du bare, hvad for en du vil have, så går du, kan du gå ind, og så kan du vælge din spiller, du kan søge, hvad har jeg i klubben, jeg har de her 3 målmænd, jeg tager bare min lavest rated målmand for eksempel. Ham tager jeg, og så kan jeg se, at den er færdig. Begge to er lys og grøn ude i siden. Vi trykker start. Vi får lov at få en bronze gavepakke. Og alle de spillere, du afleverer her, de bliver så taget fra din klub, så har du ikke dem mere. Så får du pakker eller coins eller andre spillere for det. Og stille og roligt, som man laver flere, så får man selvfølgelig også sådan mere for det. Nu klarede jeg den første her. Jeg har byttet 3 spillere, få 12 hold-on, byttet 4 spillere og 3 forskellige lande. Så er der en hel masse forskellige muligheder for at få pakker. Nu kan jeg også bare klare den her. Den er også forholdsvis nemt, kan man sige. Kravene er, at jeg skal have været 17 i holderen og 3 nationaliteter og 4 spillere. Og det her giver 21 holderen, 3 nationaliteter, der er fransk, der er tysk og der er italiensk. Og der er lige præcis 4 spillere i truppen, så den afleverer vi også. Og ja, igen, vi bliver bedt om at bekræfte, at vi afleverer de her spillere og får dem ikke tilbage igen. Man kan bruge alle spillere, du har på din konto til sådan noget som det her. Så det er faktisk meget fedt. Men ideen for i dag var sådan set bare, at jeg skulle åbne en hel masse pakker. Det har jeg ikke gjort i år. Vi kan lige starte med de 2 pakker, vi lige har fået for det her, som er en premium bronzespillerpakke og en bronze gavepakke. Dem åbner vi lige. Det er selvfølgelig bronzespillere. Jeg smider alt i klubben til at starte med. Jeg sælger ikke noget sådan lige, fordi tingene går ikke for så meget, fordi der er ikke nogen, der spiller det. Så det er egentlig okay. Så gemmer jeg dem, og så kan jeg bruge dem til de der små udfordringer, jeg viste lige før. Det er, ja. Så er der bronzespillerpakken. Jeg elsker den her animation. Jeg ved, at der er nogen, der ikke bryder sig om. Jeg kan virkelig godt lide den. 64 rated good fra den polske liga eller sådan noget. Her er 4 alle spillerpakker, som jeg har fået for at starte min konto, fordi jeg har spillet sidste år, så fik jeg en præmie for det. Det er så de her 4 pakker. Der er både bronze, sølv og guld i. For en non-rare. Gaston Ramirez, er det den hedder? Det tror jeg. Det er vel okay. Spiller vi i den bedste engelske række Premier League. Fik en good fra Randers. Igen, alt røg i klubben er det, jeg får i dag. Jeg har ikke tænkt mig at sætte ud af det, medmindre det er et spiller, jeg allerede har. Fordi så kan jeg bare få samlet en klub, der rent faktisk skal bruge sådan noget, når spillet rent faktisk kommer ud. Det er planen, at får vi her. Vi får Joaquin fra Real Betis. Han er altså ikke voldsomt god i år, han er også ved at være
Det var lidt gammel. Jeg tænker, jeg viser de fleste af pakkerne. Der var sådan virkelig... der er Stekelenburg. Det er fedt at få Premier League-spillere, og også gode med sådan skyld. Fordi de sælger for en del, når spillere kommer ud, fordi alle vil gerne have Premier League-hold. Så et lille råd, hvis I får nogle af dem i jeres pakker, så overvej at sælge dem, eller brug dem selv, fordi det er sjældent spillere. Angriber. Er det Falcao? Okay, så jeg ved, at han kun er 81 rated. Men i forhold til, hvad jeg har åbnet af pakker, så er det her faktisk noget af det bedste. 81 rated Radamel Falcao. Hvis der er en sjældent i hver af de her pakker. Så det er fedt nok, at den er guld, og altså lige får mig også en okay spiller. Men ja, den næste så. Hvad kan det blive? Det er ingen sjældent. Men trods alt guldspillere. Der er Santos højre midt. 80 rated faktisk. Ikke helt dårligt. Jeg tror, mange af de her spillere er nogle, jeg ender med. Soldado. Hyperlink. Eller Perfect Link. Arnold og Trash. Soldado er også okay. Det er faktisk også for samme klub. Hold op. Men det er jo så de fire pakker for ja, det, er sådan de havde at gøre godt med her. Og så er det en ellers bare, jeg åbner i hvert fald 5-6.000 point af det her, som vi sådan set bare går i gang med det samme. Det er ikke, der skal ikke ske meget andet. Vi skal bare åbne de her pakker. For at se, om vi kan pakke noget godt. I får nok lov at se mange af dem, fordi så mange pakker er heller ikke. Den første er, at de her guldpakker giver os Kramaric. Og jeg håber selvfølgelig bare på at få en hel masse nye spillere ikke i klubben og lignende. Vi får Januzaj for Premier League. Han 80 skills. Det var et kort, man godt kunne bruge, eller sælge i hvert fald. Også fin pace og dribling. Anden 7,5k pakke. Jeg har bare sagt, jeg kan godt lide animationen. Det er en challenge spiller. Okay, det var ikke lige fra en klub, man regnede med. Navas, 78 rated. En mand, som man nemt kunne bytte, fordi som ham her, han kommer nok ikke til at sælge for andet end de der 650 coins, som han kan quick sælges for. Så det er sådan en spiller, man nemt kan bytte ind og sikkert få noget okay ved. Han er så 78 rated. Og Spanier, så også nemt at bygge ind på hold. Hvis du virkelig løber en hel kamp, så bruger du meget fitness. Og skal derfor bruge i hvert fald et andet hold eller fitnesskort efter en kamp. Venstre midt fra... okay, jeg håber lige på et eller andet helt sikkert. Okay, han er svært meget hurtig. Hurtado. 76 rated venstre midt fra Colombia. Vi får ham, og så får vi Obiang fra West Ham. Faktisk også en solid defensiv midt med gode afleveringer og forsvar og fysik. Ham kunne man da overveje at tjekke ud, hvis det var. Der er en Chelsea klub emblem. Kunne gøre Krause stolt. Jamen han nok gerne have, hvis det var. Vi kører videre. Kom så meget godt. Hazard på pakken, det er en sjældent spiller. Det angriber. Er det... det er Immobile. Jeg har faktisk tjekket hans kort ud, fordi det så godt ud. 80 i hurtighed, 81 i skud. Og jeg tænker ikke, han bliver særlig dyr generelt. Altså igen, jeg kunne gå ind og tjekke, hvad han koster nu. Men da meget få spillere spiller, da det kun er dem, der har det her early access, så tænker jeg ikke, han går for noget som helst. Han går sådan... Kan få 1000 coins. Knap og nap 900 coins. Røjs på pakken. Kan få en sjældent spiller igen. Det kan vi godt. Venstre bak, Paris, Maxwell, ja, 79 rated, jo. Jeg ved ikke, jeg synes alle spillere bare sådan, det ligner, at jeg får noget fedt, når en challenge spiller, men det der, er det jo ikke altid. Jeg har bare en eneste, som man burde gøre med det lige nu, så jeg piller ikke for meget ved det. Højre wing, Roma, er det, det er Turbe. Damn, han har skiftet nationalitet, han plejede argentiner. Det er han så ikke længere, kan man sige. Turbe, 92 hurtighed, 84 dribling. Han vil godt nok passe godt ind på et hvad hedder det, CA-hold i år, 4 stjerner finder. Au! Det er faktisk et kort, jeg har haft kig på, og tænker, at man skulle have fat i det på et eller andet tidspunkt, hvis man byggede et billigt hold fra den italienske liga. Hold op! Ikke fordi det var de dårligste pakker, han til videre, men jeg har stadig ikke rigtig fået noget vildt. Kommer det her, offensive midt, Marseille, Cabaye, 80 rated i år. Solid kort, 83 hurtighed, 83 dribling. Alt over 70, undtagen fysik og forsvar, hvilket er okay for en offensive midt jo. Hvad kan de give os, please, igen sjældent igen? Nej, det gjorde det ikke. Det har jeg lige fået på sjældent i træk. Det er Funes Mori. Han havde hans team of the season kort pakket der sidste år. Ikke, at det var særlig godt, men... Okay, der var mega mange coins i. Så den er bare ikke så dårlig. Man angriber til center forward, og så er det 3.000 og 1.000. Der er 4.000 coins i den her pakke. Hold da op. Den her animation, hvor det smider møntet op. Det er da sådan lidt sjovt. Jeg ved bare, det er et billigt trick for at lave noget sjovt, men... Jeg synes faktisk, det ser okay ud. Så får vi sådan en spiller, vi dublet, han ryger direkte på transferlisten. For lad os nu sige, at jeg bytter ham, jeg har i forvejen til det hold der. Så kan jeg bare smide ham her i klubben også. Sjældent spiller, please, et eller andet godt. Glik, det er Glik. Ja, Pols forsvarsspiller. Monaco 83 rated. Er det ikke det højeste, jeg har fået? Han ser også god ud. 85 i forsvar. Og, slap af en god pak. Eller det er, jeg ved, at det ikke er en god pak. Men i forhold til standarden, hvad jeg har været vant til lige nu, 3 sjældne. Og det er altså en 83 rated Glik, 82 Sportiello, ja, han ser faktisk også virkelig god ud, høje stats i det meste, og så er det lige Martin Braithwaite, som har 4 stjerner, 78 rated, hurtigt, god, dribblet, sådan, fed pakke, 3 sjældne spillere,
Det er begrænset, når ingen har fået lov at spille kampe, eller meget få i hvert fald har spillet kampe. Shell spiller igen, det må da godt. Det er Laporte, sådan. Nå, nyt højst rated kort, 84 rated Medic Laporte. Han kunne også godt sælge, men igen, priserne lige nu, i nogen sjældent. Ham har jeg set tidligere. Det eneste problem med ham her, han er central back med 81 i pace. Han er ikke sådan alt for høj, og så spiller han i den anden bedste spanske række. Men til sådan bare et helt spansk hold, burde han være vild. Han er helt åndssvagt hurtig. Men det der Laporte-kort, der går nok heller ikke dårligt. 84 rated. 150 point. Kom så. Hazard, Fugpark, det er en sjældent spiller igen. Højre midt. West Ham. Antonio. Det er et fedt kort. Det er, hvis jeg ikke kan huske helt forkert, så har han 4 stjerner finder og 4 stjerner i svag fod. Og det har han. Det er et Premier League kort, der hurtigt kommer til at gå for rigtig meget. Fordi rigtig god hurtighed, god fysik, fine driblinger, 4 stjerner finder. Han mangler ikke meget udover bare sådan generelt lidt bedre rated kort. Har det der kort været sådan 80 rated med plus 2-3 stykker af hver de der evner der, så har han godt nok været af. Det er rigtig, rigtig god, men i forvejen er det et rigtig, rigtig fint kort. Antonio, sådan. Den næste. Jeg nyder bare at sidde og se på den animation. Og når jeg også får sjældne spillere, så er det fint. Nej, hvad får jeg? Det er en walk-out-spiller. Brasilianer, højre bak, Juventus, Dani Alves. Shit, jeg troede det der portugisisk flag. Jeg ved ikke, hvorfor det ligner det, gang, der el kom op. Jeg fik en walk-out-spiller, Dani Alves, 85, rated en 7,5-go-bak. Ej, hvor fedt. Ja, folk kalder det walk-out, altså spillere, der går ud foran sit kort. Det er godt nok en af de dårligste rated, man kan få, og de der spillere, der går ud, men det der, det er stadig alt for sejt. Ja, vi går videre. Shit, man. Dani Alves i Juventus. Og Kagawa i samme pakke. Når jeg får et eller andet godt i en pakke, så får jeg også to ting. Ja, igen, han rører i klubben til senere til en anden gang, når han kan sælge for lidt mere. Og jeg sælger for mere, siger jeg, som om han ikke sælger for noget. Der er virkelig, der er sådan to sider på markedet. Den billigste indtil videre, 25.000 coins. Skal vi tage det med over, hvor jeg faktisk har noget packlock? Kagawa også ser udmærket ud. Næste pakke. Vi kører videre. Den er sjældent. Hvad kan vi få? Central bak. Rami, må det være? Colette. Hold op. Han har fået en høj ved det kort. Det plejede at være sølv. Jeg kan ikke sige det der navn. Colette, sige Chak. Hvordan det er fransk, det forstår jeg ikke. Men det er selvfølgelig heller ikke op til mig. Han ser stadig god ud. 71 hurtighed. 84 fysik. 80 rate. Han ser også mega høj. 1,85. Okay, mega. Det er okay i hvert fald. Så jeg brokker mig i hvert fald ikke. En til sjælden. Stik mig noget godt. Er det Witzel? Det falder enig. Ja, okay. Fair nok. Det er da meget sjovt. Spiller Premier League. Nok ikke en alle vi har fat i, men stadig ikke dårligt. Sjælden spiller. Stik mig en angriber. Det er Pato. Det er sejt. Det er kort, jeg så virkelig gerne vil prøve i år. Helt sikkert kommer til at bruge i en eller anden forstand på et eller andet tidspunkt. Om det så er til video eller ej, det ved man aldrig. Men Pato, tidligere stortalent i Milan, man spiller nu i Villarreal, hvilket også er okay. Hurtig, dribbelstærk, fine afslutninger, 4 stjerner finder. Det er ikke så galt, man kan næsten bygge nogle okay hold også. Og sådan, hvad får vi her? Arsenal, jeg får Bellerin. Ja, det tænker jeg højere rated egentlig. Men han er hurtig nok i hvert fald. Sælger helt sikkert også for alt for meget, når spillet kommer ud, fordi han er så voldsomt hurtig. Og 3 trænere, slap af. Hvad kan han gå? Det er løgn. Hvad er den laveste? Det er 20, jeg har set, man kan købe. 19. Jeg kunne nok i hvert fald få 15.000 for ham, selvom han er 79 rated. Bare fordi alle kommer til at vælge ham, og han kan sikkert gå for mere, når spillet kommer ud. Han kommer sikkert til at gå for i hvert fald 20k. 150 point. Får vi her. Det er Manolas. Det er faktisk fint nok. 84 rated. Utrolig hurtigt. Central back. Jeg klager ikke. 84 rated for Roma. Det er altså ikke dårligt. To mere. Så anden sidste det her. Nu får jeg i hvert fald også se, om det så er gode eller ej. Kapsulæmmen er okay. Højre midt. Det er Leroy Sané fra hold op for City. Ikke en højt rated, men det er sådan en hype-spiller, som folk vil have. Premier League hurtigt. Lige købt den i år. To andre, nej, hvad en anden, sorry. Fulham ikke Premier League. Og så er vi nået til det, jeg vælger at kalde den sidste pakke for i dag. Jeg æder mig også med mange pakker. Hvad kan vi få? En sjældent spiller. Kan vi slå det godt? Kan vi venstre midt fra? Det kan ikke være rigtig godt. Aquino, okay, han er voldsomt hurtig. Men det er der godt nok mange, der er en af dem, jeg har fået i dag. Men derfor har han jo ikke noget, jeg sådan står og mangler. Og for at gøre status på den her pakkeåbning, så kan vi lige åbne en klub op.
som står nu med Dani Alves, Laporte, Manolas, især Dani Alves, Glick, Kagawa, Falcao, Jorginho og Bellerina og sådan et eller andet sted, sammen med Leroy Sané. Så de er i hvert fald også meget værd. Jeg kan også godt lige klare den her, bare lige for at gøre det for sjov. Så man bare bygge tre spillere og bygge på bunden. Jeg skal have tre spillere, der giver 12 i holdånd. Japan, skudt. Yep, det kan vi også godt. Den ser vi lige ind. Ja. Igen, den spiller jeg ikke til brug, jeg har aldrig til at bruge på den konto. En bronzepakke for videre, den bruger virkelig sådan noget af det her. Så har man klaret en igennem. Så har man klaret at os, den her, der hedder Lad os komme i gang. Som er sådan de første af dem. Og det får man så også en ekstra pris for, som er en to spillerpakke. Så når man gennemfører sådan et sæt, hvis man skal kalde det det, så får man noget ekstra for det også. Og nu er der så nogle flere ting, jeg kan gå videre med, og sådan noget. Det kommer jeg nok måske til at gøre for mig selv. I hvert fald ikke lige noget, jeg gør lige nu. Okay, lad os slutte af på de to pakker, jeg lige fik. Bare fordi det er sjovt. Bronzepakken kan vi hurtigt skippe henover, så kan vi lige tjekke den der to spillerpakke, om det er noget godt. Jeg skipper. Det gør mig ikke så meget. Men får vi... Det er bare normal bronzepakke. Hold op, men det rører bare klubben. Kan vi bruge den til noget andet senere. To spillerpakke. Der er en sjældent faktisk. Og en, der er guld. Det kan faktisk få en okay spiller ud af det. Det er en sjældent guldspiller, jeg får. Central midt. Spurs. Er det Dembélé? Okay, hold da op. God at slutte på. 82 Dembélé fra Spurs. Tottenham, hvad er det end du vil kalde dem. Og den anden er sølv. Men det blev også da jeg lukker den her video. Jeg ved ikke, hvor langt den blev, hvor mange pakker jeg har vist, men jeg fik faktisk en del fine pakker, så jeg tror, jeg har set en hel del. Håber ikke, jeg synes, det var sjovt at se her i starten af FIFA 16. Jeg sidder på Early Access og havde mulighed for at åbne nogle pakker. Tænk, hvorfor ikke gøre det? Der er sikkert mange, der gerne vil se det. I morgen, søndag, der kommer der en draft-video på den her konto, så jeg bruger nogle af de sidste pointe, derfor jeg gemmer nogle, så jeg kan spille mig en draft i morgen. Så det er faktisk bare de planer, der er. Så mange tak, fordi I så med. Jeg håber, I nød videoen. Jeg pakkede nogle helt okay spillere, og det var virkelig, virkelig sjovt. Jeg kan godt lide animationen. Jeg synes, det er sjovt at åbne pakker igen i et nyt spil. Og jeg fik faktisk noget okay, så jeg kan heller ikke helt brokke mig over, at I ikke giver mig noget nogenlunde. Men tak, fordi I så med. Måske endda smidt et like på videoen, hvis I kunne lide den. Gå ned og abonner på kanalen. Skriv en kommentar. Har I pakket noget vildt på webappen, eller bare overhovedet set nogle vilde pakker? Skriv det endelig. Det var alt for i dag. Vi ses i næste video.